Du skal gå 1 kilometer i kundens sko. Det betyder, at du først må tage dine egne sko af, være antropolog og fordybe dig i kundernes verden for bedre at kunne forstå deres udækkede ønsker og behov. Det er det primære fokus på Masterclass i kundeoplevelser. Vi træner dit udefra perspektiv, og det tager vi meget bogstaveligt. Derfor tager vi dig ud af din virksomhed og sætter dig ind i Zoologisk Have, hvor du per definition er udefra. Vi ser på forskellige aspekter af kundeoplevelser. For eksempel typer af udbytte med fokus på ambassadøreffekt, oplevelsesøkonomi, simple leveregler med fokus på adfærd, hilsepligt, teflon-effekten, ekstraordinære kundeoplevelser, ros og anerkendelse, peak end og meget mere. Men det primære fokus på Masterclass i kundeoplevelser er kunderejsen.